New York in June. How about you? I like a gasoline tune. How about you? I love a fireside when a storm is due. I like potato chips, moonlight and motor trips. How about you? I'm mad about good books. Can't get my fill. And Mr. Music's looks give me a thrill. Holding hands in the movie show when all the lights are low. May not be new, but I like it. How about you? Til Radio Jazz. Mit navn er Michael Trane, og i teknikken står Ole Agersbæk. Og nu er der kommet en anden Radio Jazz-vært ind, og det er ingen ringer end Christian Rode Nielsen. Og Christian, han er her, fordi han går så roder med noget andet. Han er nemlig producer på denne nye CD med Lisa. Nej, jeg skal ikke sige Lise. Jeg skal sige, for rigtig at forvirre folk, så skal jeg sige, at det er jo Anne-Lise Engelbrecht Hansen. Ja. Men kunstnernavnet, det er Lise Reinau. Ja, ja. Og den her nye CD, den hedder Music Maestro Please. Ja. Ja. Og du er producer på den. Vil det sige, at du har fundet eller fået tilgang til en række optagelser, som ikke har været udgivet før? Ja, der sker jo det, at nu Lise og hendes mand Paul har jeg jo kendt, siden jeg var barn. Det vil sige, jeg har jo fulgt familien også på mange. Jeg har også hjulpet Paul med mange andre ting, professionelt også. Og så en dag, at Paul har så været død nogle år. Mm. Men hjemme i et skab ligger der en hel masse gamle spolebånd. Okay. Alle havde jo stort set glemt, hvad det var. Men så siger Lise, hvis det er noget, du vil have, så er du da velkommen. Og jeg har så derhjemme sådan en gammel beokort, som jeg har arvet i sin tid. Så satte jeg det første bånd på, og så kunne jeg jo høre, at det var sgu spændende det her. Mm-hmm. Og sådan kørte det så bånd efter bånd. Og så, det viser sig jo, det er en masse gamle udsendelser fra Radio Mercur, det derværende Radio Mercur. Og også noget tidligt Danmarks Radio, hvor de jo altså spillede til noget, der hedder Herre og Fru Musik. Mm-hmm.
det var Paul Olsen, som vi hørte på violin, og så Lise, ja, og så Bertrand Becks kvintet. Mm. Jamen, så har jeg så pustet det på plads på den CD, der nu er kommet på Music Mecca. Ja. Og jeg kan jo se, når man kigger ned over navnene, ikke, som medvirker på de her, det er jo de fineste jazzmusikere fra den generation. Det ja, er, ikke? Må man sige. Det må man sige. Ja. Fritz von Bülow, Paul Olsen, Bertram Beck, Paul Gregersen, ja, Paul Hindberg. Ja. Ja. Altså, jeg vil da lige sige omkring det med Bertram Beck, en lille sød historie, fordi jeg finder så ud af på nettet, at hans søn, John Beck, som i øvrigt har spillet med Søren Svergin, viser det sig, for nogle år siden, bor i Spanien. Ja. Og han har så fundet ud af, at den her plade, den er jo lige kommet her for en uges tid siden. Men ud over det, vi skal høre lidt af i aften, så havde jeg også en masse instrumentalindspilninger, hvor Bertram Beck spiller. Og det sendte jeg så ned til ham på en CD til Valaga. Og ligesom vi jo alle er glade for vores far, det var han selvfølgelig også, så da jeg kom hjem fra arbejde i forgår, så stod der sørme ude foran min dør, 3 flasker rødvin og en stor æske chokolade fra Spanien. Okay. Så det var jeg glad for. Ja. Ja. Lad os høre, Christian, hvad var det første nummer, vi hørte her? Ja, det var jo How About You, ja, som jo især Sinatra gjorde kendt. Mm. Ja, man kan sige, at det, der er på pladen, er jo den tids mainstream musik. Ja. Fordi det er jo fra begyndelsen og midten af 1960'erne, det var jo før popmusikken rigtig tog over, ikke? Ja. Og så kan man sige, at man får jo smæk for skilling, ikke? Fordi numrene var jo ikke så lange dengang. Nej. Så der kan være 25 ja, numre på sådan en CD her. Ja, ja. Så der er masser af musik. Det er der i hvert fald. Ja. Jeg tror, jeg sagde forkert til vores teknikere derude, fordi vi startede nemlig med How About You. Det var egentlig nummer 9, jeg ville have begyndt med, nemlig No Moon At All. Og det er der en særlig grund til. Skal vi have den nu så? Ja, det synes jeg. Skal vi ikke lytte til den? No moon at all, what a night. Even lightning bugs have dimmed their light. Stars have disappeared from sight, and there's no moon at all. Don't make a sound, it's so dark. Even Fido is afraid to bark. What a perfect chance to park, and there's no moon at all. Should we want atmosphere for inspiration, dear? One kiss will make it clear that tonight is right and bright. Moonlight might interfere. No moon at all up above. This is nothing like they told us of. Just to think we fell in love and there's no moon at all. And spoon, so shine on.
Lige ind over på klarinet her i sådan en dobbelt nummer, ikke? Jo. Det var til sidst Shine On, Harvest Moon, og det startede med No Moon At All, ja. Men det blev der så alligevel til. Og det var fordi, dengang, når man lavede de der ting, så var der altid et tema, der gik igen. Oh. Og den aften handlede det om månen. Aha. Så der var også Moon River, og det er jo ikke alt, der er kommet med på pladen. Der var meget, meget mere end det, der var på pladen. Så koncept. Ja, ja. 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 Må jeg så spørge dig, ja. Christian, de der bånd, du nu fik for jer, som sikkert ligger i en papkasse, og ja. Hvilken stand var de i? Når man har med spolebånd at gøre, så starter man altid med lige at spole det igennem, så det ikke går i stå og krøller. Ja. Ja. Og det skulle jeg aldrig have gjort. Nå. For flere gange under på den proces, så knækkede det over. Ja. Så jeg måtte splice, og jeg måtte gøre ved. Ja. Ja. Og så skyndte jeg mig, hver gang jeg satte et bånd i, og trække det ind over computeren med det samme. Mm. Så jeg havde det, og så snart jeg havde spillet det ud, så var det faktisk lige til at kassere. Okay, ja. Så det var sidste udkald for de der. Det må man sige. Ja. Og båndene stammer, siger du, for meget fra Radio Mercur. Ja. Hvor har de været indspillet, så tror du? Altså, Paul Reinau var jo helt fra båndoptagerens barndom i gang med at optage, og det har han altid gjort, og det gjorde han lige til sin død. Mm. Så han har jo alt ville han have, alt det Lise lavede, havde han optaget, ikke? Ja. Så det har været brugt til hjemmebrug primært, ikke? Ja. Og så var han jo selv ansat på Radio Mercur, ja. Og var jo producer på en del ting. Og ligesom i dag, så sørger man for at få sit egen familie ind. Ja, men de har jo ikke stået ude på skivet der og indspillet det, vel? Det var vel noget, de bondede ind fra byen, ikke? Jo. Altså, ja. Ude på skibet blev der kun sendt. Ja. Man optog ind i byen. Ja. Og der må jeg have tid til en anekdote. Ja. Lad mig lige slå fast, ikke? Ja. At Radio Mercur var jo en pirat sender, ikke? Det var på det tidspunkt, hvor Danmarks Radio havde monopol på det, og det nærmest var ulovligt at sende andet, altså for andre at sende, ikke? Jo. Og så lagde man sig ud i Øresund, og så sendte man ind over de danske lyttere, og jamen, nær sagt tæppebombede dem med noget helt andet musik og radio end det, som man var vant til i Danmarks Radio. De fik, om jeg så må sige, et los i røven, ikke? Jo, men da man startede med Kur, var det ikke ulovligt. Nå. Der var et lille bælt mellem Sverige og Danmark, der man ikke rigtig kunne definere på et kort. Nå. Og hvis man sendte derudefra, så var der ingen lov, der galt. Det var internationalt farvand. Ja, det var det. Men da man så fandt ud af, hvor populært det blev, og på den tid var man jo ikke så glad for de der kommercielle udsendelser. Så måtte det stoppes. Ja. Ja, der måtte man ind. Mm. Men det jeg bare lige ville sige omkring Radio Mercur, man var meget kreativ, ligesom vi jo også er her på Radio Jazz. Bård Ove, skuespilleren Bård Ove, er jo nordmand. Og for så at fortælle lytterne, at man altså kunne sende fra, uanset hvor det var, så var der VM i skiløb i Trondheim. Hvad gør man så? Jo, man siger selvfølgelig, nu er vi også taget til Norge for at transmittere fra skihop. Og så stod Bård Ove så inde i Gyldenløvsgade og talte norsk. Og så fortalte man altså lytterne, at nu kunne man også sende fra udlandet. Ja.
Vi skal høre noget mere til Lise Reinov, som jo er en fantastisk sangerinde. Jeg skal sige, at hun lever jo stadigvæk. Ja, absolut. Men du kunne ikke få må hende til at komme ind i radioen i dag? Ja, nej, altså Lise har været med på en udsendelse, jeg lavede for ikke så længe siden. Nå. Nej, altså Lise, hun har det sådan, at nu har hun ligesom stoppet karrieren. Mm-hmm. Er der noget, der... hun frasiger sig jo ikke, at man... Så noget spørger jeg jo om, når jeg laver det, ikke? Men altså, hun mente bare, at den ville hun så ikke involvere sig selv i. Så, okay. Så men hun har det godt og er frisk, og det kører bil og alting. Ja. Der er ikke noget der. Ja. Men hun synger ikke mere. Nej. Men nu skal hun synge igen, eller hvad har du som næste nummer? Ja, altså, det er jo titelnummeret, jeg synes, vi skal høre, ja, som Tommy Dorsey havde succes med i 38. Ja. Ja, den hedder Music Maestro Please, og det, jeg synes, vi lige skal lægge mærke til, det er, hvordan violinisten Paul Olsen sådan set klæder hende utrolig godt på det nummer her. Ja. Tonight, I must think of him. Music Maestro Please. Tonight, tonight I must forget those precious hours, but no hats and flowers, play your lilting melodies, ragtime, jazz time, swing, any old thing to help me ease the pain that solitude can bring. He used to like waltzes, so please don't play a waltz. He danced divinely, and I loved him so. But there I go, tonight I mustn't think of him no more. Memories. So play tonight, I must forget. Music Maestro, please. Christian, hvem var violinisten, der her fik det sidste ord? Det var Paul Olsen. Det siger måske de ældre lyttere noget, men det siger ikke så meget til de yngre. Men Paul Olsen var jo i virkeligheden, altså det er jo min påstand, at nu har jeg lyttet meget til nogle af de ting, han har lavet, efter jeg sporede det derop. Og hans største problem, vil jeg tro, det var, at der var en Svend Asmussen. Ja, ellers så, ellers så havde han været den lysende stjerne. Ja, oprindeligt klassisk uddannet, og så spillede han sådan noget salonmusik og ting, men han spillede også med på mange gamle revyplader med Liva Weel og Osvald Helmuth og sådan noget. Og senere med Bertram Beck blandt andre og Radioens Big Band. Han spillede med Børge Roger Henriksen, og han sluttede faktisk i Radioens Underholdningsorkester. Fin musiker. Ja, meget. Ja. Meget. Men du synes også, vi skal lige høre et instrumentalt nummer? Ja, fordi... i de udsendelser, jeg nævner her, der vekslede man mellem Lise som vokalist og instrumental. Jeg skal lige sige, at det her er jo altså i virkeligheden en indspilning og plukket fra en overrække på en 4-5 år.
og med forskellige musikere selvfølgelig, men dem vi hører mest på pladen, det er Bertrand Beck, Paul Olsen, Lars Black skal jeg lige nævne på guitar, og så henholdsvis Paul Gregersen og Leif Sjøberg på bas, Gorm Lertoft, skråstreg Kai Bødker på trommer, og så hører vi også lidt fløjte, og det er Hans Andersen. Og der måtte jeg spørge Niels Flipper Stuart, hvem det var, for vi kunne ikke finde ud af det. Og så siger Niels Flipper Stuart, som jo mange kender, at han er i sin pure ungdom tog timer hos Hans Andersen. Han blev kaldt Fløjte Hans. Nå. Og Fløjte Hans spillede også i Livgarden. Problemet var bare, at han havde lidt hyngtekrampære. Ja. Så når de marcherede, og han så et værtshus, så drejede han lige så stille og roligt af, når han så det, mens de andre de marcherede videre. Og så sad han derinde og nød en pilsen, og så til en dag blev det, var det så slut. Ja, vi skal høre det instrumentalnummer. Ja. Jeg skal også lige høre, altså, ja. Denne, hvor er den udgivet henne, den her? Det er Music Mecca, ja. Henning Schettler. Ja. Forstået på den måde, at jeg havde jo sådan set gjort det hele klar, både med hensyn til lyden, få den mixet, og coveret har jeg også, og lidt billeder havde Lise selv, og Jan Persson har bidraget. Og det synes Schettler gerne, han ville udgive. Så anakron med, hedder det ikke sådan noget? Jo. Mm. Med de mange ting, som Erik Moseholm jo fik udsendt, ja, med tidligere dansk jazz. Ja. Så synes jeg også, det var spændende at få en nulevende kunstner ud, ja, i den serie. Ja. Så, ja. Og ja, altså, så den kan få evigt noget af det der, som jo også er en form for guldalder jazz, ikke? Altså, jo. Det var jo de fineste i den generation, der ligesom ligger noget tilbage i forhold til. Og det eneste, man egentlig hører med Bertrand Beck i dag, det er den solo, han spiller på Gitte Hennings Tag med ud af fisk. Ja. Der spiller han en klaversolo, og ellers så hører man jo aldrig, nej, Bertrand Beck. Nej. Nej. Nummer, vi skal høre her, som er instrumentalt nummer, det er et Benny Goodman-nummer. Ja. Ja. Slipped Disc. Fra den nye Lise Reinov CD med hidtil uudgivne numre, ja, som, og den hedder Music Maestro Please. Ja. Der fik vi så her et der fik vi Maestro. Det var Maestro, vi fik, ja, her. Det var Maestro. Slip Disc, ja. Ja. Og hvem var med på nummeret udover ham? Jamen, stadigvæk Bertrand Beck og stadigvæk Lars Black. Og så hørte vi så Paul Gregersen spille bas, ja, og her var det så Kai Bødk, der var med på trommerne, og ja, så Paul Olsen på sin violin. Ja. Og der er Lise så siddet ude og fået en Coca-Cola eller et eller andet. Ja. Eller Jolly Cola. Eller det har nok været dengang, ja. Ja. Ja, Lise har jo en fantastisk smuk stemme, ikke? Og hun er, den ligger perfekt til at synge jazz med. Ikke? Og så har hun altid haft en meget underspillet tilgang til sit materiale. Ja. Hun har aldrig haft de store armbevægelser, nej, og noget. Nej. Hun har godt været klar over, at teknisk, der vidste hun sgu godt, hvad hun lavede. Mm. Hun gik ikke ud sådan, og hun talte aldrig over sig med hensyn til, hvad hun kunne. Nej.
Men hun havde et kæmpe hit i hvert fald. Jeg ved ikke, om det var hendes største hit. Der er opkaldt efter en forstad til København. Jo, og det blev faktisk til i forbindelse med en af de udsendelser. Nå. For på den singleplade, der fik så stor en gennemslagskraft dengang, der hed Herlev, der var det faktisk Bertrand Bæk, der arrangerede med de musikere her. Mm-hmm. Jeg vil nu lige sige, at den plade her, den er ikke nødvendigvis til det danske marked, fordi Lise har jeg tidligere sammen med Poul Reinau fået massevis af plader eksporteret til Japan. Pludselig kom der jo en revival, eller en, hvad skal vi sige, en efterspørgsel på dansk kvindevokal i Japan. Mm. Og Lise var en af dem, Birgit Løsdager var en anden, og der fik vi altså skabt nogle gode kontakter. Et selskab, der har afsat utrolig mange tusind danske plader med de ting. Så jeg håber, at de stadigvæk har lidt smag for det. Mm. Ja. Så fra CD'en Music Maestro Please, der får vi så til sidst det store hit. Ja. Herlig. Og før vi sætter den på, så vil jeg sige, at Poul Reinau, der ville have været fyldt 90 i år, han speaker lige introen. Og det er ikke den version, man kender fra pladerne, men her kommer den, altså oprindeligheden jo Tiptoe Through the Tulips. Men her, Herlev. Det, man lidt flot kalder lykke, er ikke de fladtrådte ord om tango i palmernes skygge og vals mellem rosernes flor, men bare at eje et sted, hvor man bor, så livet får mening og tingene gror. Tomme slag og gloser, måneskin og roser, mætter som popcorn i poser. Tørre små rosiner, uden vitaminer, min lykke venter bag blå gardiner. I Herlev, op ad trappen, fire rum, to børn, min mand og jeg. Et køkken, helt elektrisk, det er rart. Udsigt ned mod skoven, legeplads, hvor græsset lyser grønt. En, der passer på de mindste, det er skønt. Dyrt, tja. Byen på nogen få minutter helt hjem. Det er faktisk så nemt. Natteliv på værtshus har jeg ingen sans for. Morskaben mister sin glans, når mandens blikke siger ja til andre piger. Så tager vi hellere en hjemmefest med Kirsten, Finn og Vivi, Henrik Haraldsen. Tre flasker vin, lidt natmad med salat til, det er rart. Derpå ost og frugter, og så kaffe med likør. Vi selv har lavet sprit på solbær, det er godt. En drink serveres med glans, og så, ja, så bliver der dans. Langt over midnat synger Kirsten, I can give you. Og Henrik spiller guitar, det er skønt. Hvorfor handler ikke bare en enkelt slager melodi om mennesker, der er skabte som vi? Lykken trives bedst i gamle hytter og sande hus med indlagt klassisk WC og mus.
flugt, hvor rotterne slås romantisk, ikke for os en sang om Herlevs lyse stuer. Ikke bruges, det er klart, man ønsker noget romantisk og sagt.